Ane. Det er i dag den 20. januar 2011. Og jeg har besluttet, at jeg vil lave den her video til dig i dagens anledning. Så først, tillykke med fødselsdagen. Og ja, det er jo ikke fordi, jeg tror, jeg kan slippe afsted med at bare lave en video til dig, og så ikke købe en gave. Nej. Jeg skal tænke meget over, hvad du skal have for en gave. Og jeg tror, jeg besluttede mig for, at jeg vil følge Rogers succes fra julen op med at købe noget, du kan bruge i køkkenet. Altså finde en gave, der passer til hans gave. Hvis han kan jeg også. Ja, fordi jo mere jeg tænker over det, jo bedre er den idé. Det kan jo ikke gå galt. Enten så køber jeg noget, som du bare bliver helt vild med, og ja, så kan du bruge det i køkkenet. Eller også så køber jeg noget, du hader. Og så passer det jo stadigvæk også meget godt til Rogers gave. Men ja, jeg har ikke fundet ud af, hvad det er endnu, så det er det, jeg skal ud og gøre lige om lidt. Så skal jeg ud og kigge i butikker og finde noget. Men hvis nu det går helt galt, skal du ikke blive ked af det, fordi at jeg har printet en lille spiseguide. Jeg har været inde på nettet og finde nogle restauranter i Aarhus. Sådan så at den kan du også få. Der står lidt om de forskellige restauranter og hvor de ligger. Så kan I jo afprøve dem, mens I er derovre. Og ellers så kommer jeg også gerne og afprøver dem sammen med dig. Hvad vil jeg sige mere? Glæder mig til at se dig i aften. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil slutte af med at fortælle nogle vittigheder, jeg har lært af Simon lige her for nyligt. Hvad siger man, hvis en kvinde kører ind i et træ i skoven? Man siger, hvad i alverden laver skoven i køkkenet? Ja, og så er der lige en til. Hvis en mand kører en kvinde ned, hvis skyld er det så? Det er mandens skyld. Han må ikke køre i køkkenet. Ja, jeg har også skældt Simon ud. Men ja. Var der mere, jeg vil sige? Nej, jeg tror, det var det. Så vil jeg bare sige, have en fortsat rigtig dejlig fødselsdag, og vi ses i aften. Og tillykke, og jeg elsker dig, og glæder mig til at give dig den gave, jeg endnu ikke har købt, men håber, jeg finder. Hej!